Hvad hedder den? Liderlasse med 3. Liderlasse. Og liderlasse, den var bedre. Fuck, hvor er man kort, det er langt ud, dreng. Vi glæder os herude. Det er kun optaget en halv minut, skyld dig. Og den er lang. 10 skønne jomfruer. Kom gående af de 8 slagmarker. De fik 4 børn. Hvordan lyder det sgu ikke, men de havde 6? Så var der 8 bønder. Eller bønder, ikke? Som godt kunne lide nieren. Så nieren, han tog simpelthen sine 3 brødre med til en fest hos de 4 småjomfruer. De 3 andre blev hjemme. Så var der 2 dværge. 10 lækre mænd. 7 af dem var bøsser, og den ene hed Lone. Så nieren, han blev meget glad. Han blev i hvert fald glad for Geo. Så blev Kirsten rigtig sur. Så hun tog sine 3 økser og giftede sig med en mand. 4 af dem, det er historie. Så var der så Jon, ikke? Jon, han er en dejlig dreng. Jon, han havde 6 med 8 børn. Så var der Lassie, og det er det historien handler om. Lassie havde et bo fra 3 fyrtårn, 4 kældre og 4 bønder. Og 4 kælkebakker. Og derefter havde de 6. Det var 3 gange så dejligt, som er 6 med 10 skønne jomfruer på en 10 slagmarker. Sammen med nieren. Så de 10 slagmarker, de har altså travlt med at plante 2 frø. De planter altså 2 frø næste år. Næste år så planter de Karsten. Karsten havde 10 brystvorter, 2 ankler, 7 af dem hed Benny. Og så var der også Lonne, det er en mand, der hedder Lonne. Så bliver 8 følelser var meget skuffet over. 8 følelser. At den havde 6 med S'et, som ligger i 5 spillekort, sammen med John. Men 5 af de der hunder der, de vil altså godt have 6 med 5 af de andre hunder. Og det var den ene af dem, hun hed Gerda. Hun hed Gerda. Hun var gift med Grete. Og de fik så et barn. Kunstig befrugtning. De fik Bent. Bent han var gift med Bo. De havde 4 børn. 5 af dem var omskåret. Men Bo han var altså ikke omskåret, fordi han gad altså ikke at vågne op med 7 gange syfilis og 5 gange AIDS. Så det fysisk ud, så var der flyttet på 2 bondegårde, hvor der var en hel masse træer. Og det havde 6 i træerne. Og de havde så meget 6. De havde simpelthen også i træerne. De tog harpikse fra de 7 blade, medmindre du skal have 7 grene til at få 7 stilke. Og så er det 6. Der var engang en, der er 6. Med 7 koner på 8 timer. Og så spørger jeg så, hvad med de 5 andre hunder? Ja, de blev sgu omslået af de andre bønder. Så kom Lars. Han havde 2 tissemænd. Og det var Grete altså ikke særlig glad for. Så hun og han har altså også 3 klunker. Så hun blev utrolig glad for hans 5 navlestrenge. Så hun besluttede sig for, at 8 af hans nipples skulle omskæres, 1 af hans penis skulle af, 9 af hans klunker skulle af. Men så har han så kun 1 klunk tilbage, hvis du ganger det med 9. Du var 9'eren. 7 det er lykketallet. Det er også derfor jeg elsker at være sammen med Jon. Og han er selvfølgelig sammen med 5 Asparges.
Så træet gik under jorden, sammen med 2 døtre. Nieren. Der var kæreste med en bønne, en bonde. Jeg kan sidde og mærke det. En bonde. Og bonden hed Jonna. Og Jonna var gift med Lone, som godt kunne lide nieren. Og så blev han med Jon fra Paradise helt sur. Paradise. Jon Paradise sur. Så han havde 2 kærester, og den ene hed nieren. Og den anden hed nieren. Og så tieren, han blev kæreste med Pig. Og det var så historien om Jon, om Jonna, og de 4 læsier sammen med nieren.